Sì, Ale, dimmi il team in Valorant, ti regisci. men det er jo ikke sådan, at fordi man er en god perker, må man gerne være i Danmark. Så... Jamen, du tror, at hvis en perker hjælper til, så må han gerne være i Danmark. Nej. Nej, det er det overhovedet ikke. Men du er også selv perker, jo. Jo, det kan man høre på dig, jo. Nej, nej, nej. 1% meget bedre. 1% italiener. Det betyder, at hans... Det Altså, er det betyder... bare mig, der lyder hæs, ikke som en total per... Nej, men det er på grund af hans... Jeg kender ham. Hans tip, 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 oldefar. Han er italiener. Ja, det var H.C. Andersen. Rasmus, er det 5 minutter til at være med en? Jeg tænker, at hæs for Perfect...